Hej med jer. Jeg hedder Mathias. Jeg er underviser herinde på Kunstmuseum Brands, og jeg står i et fuldstændig mennesketomt museum. Og det er lidt trist, fordi vi er jo vant til en masse spraglede elever, og vi er vant til dejlige lærere, som kommer herind og gør vores hverdag spændende og nuanceret. Men nu er vi jo efterladt i en verden, som ingen kan forstå. Derfor vil vi gerne lige lave sådan nogle små videoer til jer, som vi håber, I kan bruge i jeres undervisning. Og nu står jeg heroppe i vores værkudstilling, hvor man kan se samlingen, vores samling fra 1700-tallet helt op til i dag. Og noget af det, vi bruger meget tid på at snakke om heroppe i vores samling, det er jo det moderne gennembrud. Og der er en del værker i vores samling, som er gode til at illustrere, hvad det moderne gennembrud er eller var for noget. Det her værk, jeg står foran nu, hedder Ideallandskab. Det er malet af C.A. Lorentzen i 1789. Og det er jo cirka egentlig 100 år før, at man begynder at tale om det moderne gennembrud. Men det illustrerer meget godt, hvad det er, som det moderne gennembrud opponerer imod, hvad det har imod det, der kom før det moderne gennembrud. Fordi det her landskab, det siger også sig selv lidt i titlen, det der med at kalde det ideallandskab. Altså det er til for at please, det er til for at være yndigt og rart, det er til for at stride imod og sætte ting i perspektiv. Så det handler meget om, hvad kunstens rolle er. Og i 1700-tallet var kunstens rolle at stryge folk i adelen med hårene, så de kunne have de her smukke stykker hængende hjemme i deres dagligstuer og fortælle hele verden, der kom på besøg, at de havde god smag og god sans for, hvad der var, hvad skulle hænge, have hængende derhjemme. Han er jo ikke optaget af, hvordan ser Danmark egentlig ud i 1789, ham her, C.A. Lorentzen. Men han er optaget af at fortælle, at Danmark er et smukt sted og et dejligt sted, og det skal vi værne om. Det samme kan man sige om det værk, som er lige herovre, hvor den gode Jens Juel har malet Jolin. Sigismund Ludvig Jolin hedder han. Og han er en lille dreng. Han er kun 6 år, da han maler ham. Og han er malet udenfor. Og det er jo et portrætmaleri, der handler om magt. I dag kunne man kalde det sådan et bling-bling-maleri, fordi det handler om alt det, han ejer, og alt det, der gør, at han har status i samfundet. Og det, der er sket i det her maleri, ikke i maleriet, men det, der er sket i ham her Sigismunds liv, det er, at hans far er død, og han har arvet alt efter faren. Nu er han blevet manden i huset, og derfor har de fået lavet det her portræt, så de kan fortælle omverdenen, at det her, det er manden, eller drengen er det jo, som har ejet det hele, og han har malet det udenfor, så de kan vise grunden, og de kan vise hele det landskab, som han har ejet. Så det er et portræt, der handler om status og magt. Og det var noget af det, som der blev gjort op med i det moderne gennembrud. Jeg synes, vi skal gå direkte til kilden, direkte til det værk, som alle kommer til at tænke på, når de snakker det moderne gennembrud. Så hvis lige prøver at følge med mig, så kom her. Det er H.A. Brændekildes værk, udslidt fra 1889. Georg Brandes, som er ophavsmanden bag de tanker, de strømninger, som er det moderne gennembrud, han går op på talerstolen i Københavns Universitet i 1871. Og der siger han, at vi er nødt til at gøre noget ved kunsten. Kunsten skal bruges som et redskab til at forbedre samfundet. Og det er helt nyt. Det har man ikke hørt før. Det er banebrydende, især i Danmark. Man har gjort det i Tyskland, man har gjort det flere steder i Europa noget tidligere, men i Danmark der begynder det først for alvor i 1871 årene efter det. Det er primært en litterær strømning, men der er også nogle billedkunstnere, der tager det til sig. H.A. Brændekilde er især et af dem, og hans hovedværk her, udslidt fra 1889, er et kerneeksempel på, hvad det moderne gennembrud vil og prøver at gøre, og hvad kunstens rolle er nu i forhold til de her ideallandskaber og magtfulde portrætter, der var tidligere. Nu handler det om, at der er noget galt i samfundet. Det handler om, at man skal gøre noget anderledes. Og man kan også spørge sig selv, hvem er det, der køber det her kunst? Er det adelen, der gerne vil have det her hængende derhjemme? Er det de rige, som er det parnasset? De bliver jo meget provokeret af det her. De vil nok ikke have det hængende. Det er meget symptomatisk, at det er et værk, som bliver solgt til et museum.
fordi det siger noget om samfundet, og det siger noget om vores kulturhistorie. Det er et meget, meget stærkt værk. Det er jo kæmpestort. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det her ved siden af mig. Når man ser det i en lærebog, så virker det meget lille og småt ofte, men når man står herinde på museet, så har det altid sådan en meget voldsom effekt. Det handler jo bare om, at der er en mand, der har gået ud på den her mark hele sit liv. Det har man i hvert fald indtryk af. Og lige pludselig så har han ikke kunne klare mere. Så har han drættet om død. Eller i hvert fald manglende meget liv. Han er helt kraftløs, og hans kone, forestiller jeg mig, kommer løbende ud til ham og skriger op i himlen. Det er jo altid spændende at snakke om, hvad er det, hun skriger. Altså, skriger hun om hjælp, eller skriger hun bare i afmagt, fordi hun har mistet sin mand? Der er også nogen, der snakker om, at himlen fylder meget, meget lidt i det her landskab. Tidligere, og det kunne vi også se i ideallandskabet, som jeg viste jer før, der fylder himlen faktisk mere i billedet. Og der er nogen, der siger, at det handler om, at Gud faktisk var til stede på det her tidspunkt. Gud, han forsvinder mere og mere, når vi kommer op i det moderne gennembrud. Man er overladt til sig selv, og ikke kun til sig selv, fordi at der er også en tanke om, at det er samfundet, der skal hjælpe os alle sammen. Og Gud, han er der måske, men han har ikke rigtig tænkt sig at hjælpe os alle sammen. Godt. Nu sidder du, og du sidder måske og kigger på en skærm, men jeg kunne godt tænke mig, at du finder noget papir frem. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige prøver at kigge på det her billede endnu mere, end du har gjort tidligere. Billedet kommer frem på skærmen nu, og mens at det er fremme, så kunne jeg godt tænke mig, at du tegner det. Og du skal tegne det med det redskab, der hedder en blindtegning. Og bare lige for at demonstrere det, så vil jeg vise dig, hvad det er, en blindtegning er. Jeg har taget et stykke papir med her og en grafitpind. Og det jeg gør nu, det er, at jeg kigger kun op på maleriet. Og så tegner jeg maleriet, men jeg kigger ikke på noget tidspunkt ned på min tegning. Det hedder en blindtegning. Og du får den tid, det vil sige, at du får den tid, hvor billedet er på skærmen. Og når billedet ikke er der mere, så er du færdig med din tegning. Men det er vigtigt, at du tegner langsomt, og det er vigtigt, at du koncentrerer dig. Og prøv at lade være med at løfte blyanten fra papiret. Bare have fokus på måske en form, et omrids, og så prøv at tegne det så godt du kan. Hvis du kan synkronisere dine øjes bevægelser med dine håndsbevægelser, så er det rigtig godt. Det prøver vi lige.